Jonas, på søndag tager vi imod Thisted FC på Manjasa Park. Hvor er det, du ser, at Thisted de har deres styrker? Jamen, de har en rigtig, rigtig god angriber, som vi skal passe på, når det er, at de kommer i deres omstillinger. Og så har de en rigtig, rigtig god defensiv. Ja, nu tabte de så godt nok 5-0 til Silkeborg, så det lyder måske lidt hult, men det har de faktisk. De står rigtig, rigtig godt ned bagved, og så er de dygtige til, når de erobrer bolden, så spiller de hurtigt frem over banen. Og jamen, altså, det har vi jo tabt til dem på i en af de kampe, vi spillede mod dem, så det skal vi selvfølgelig være helt vildt opmærksom på, at vi får lukket ned for. Og hvor ser du så, at de er mindre stærke, hvor vi ligesom kan komme ind og prikke lidt til dem, så at sige? Nå, men altså, der er ingen tvivl om, hvis vi holder gang i vores spil og holder fart i vores spil og får skiftet fra den ene side til den anden og laver gennembrud på den måde, så har vi en rigtig, rigtig god mulighed. Det så vi også sidste gang, hvor vi fik dem trykket rigtig, rigtig langt tilbage. Og heldigvis fik vi prikket hul på scoringsbølgen i den kamp. Og det er nøglen til at få en sejr over Thisted. Det er, at vi kan få scoret sådan, at vi ikke skal satse mere og mere og mere i vores spil, sådan at de lige pludselig slår den her trælse kontra, som giver et mål til dem, og så kommer de foran på et eller andet tosset mål, som de gjorde i den første kamp, vi spillede mod dem på hjemmebane, og det skal vi undgå. Så det er devisen. Og så efter nederlaget til Viborg er der jo 5 point op til den her tredje plads og 9 point at spille om. Er der stadig tro på tingene i truppen? Jamen, det skal der være. Altså selvfølgelig, så længe at der ikke er noget afgjort dem, så er der selvfølgelig tro på tingene. Og lad os bare sige, at vi var så langt efter, så vi ikke kunne nå det. Så skal vi stadigvæk vinde de næste fodboldkampe. Altså vi går ind til hver evig eneste kamp for at vinde den. Og det er sådan set ligegyldigt, om vi kan nå det ene eller andet. Og så er det rigtigt, ja. Du siger, der er 5 point op og 9 at spille om, så ja, selvfølgelig kan det lade sig gøre, men det er klart, at da vi tabte i Viborg, der blev det en del sværere, men vi giver det selvfølgelig skud, og det betyder så også, at vi skal vinde over sidste. Tak for det, Jonas. Velkommen.